Kawabunga! Fuck, der Mann Kühlinger! Hallo og velkommen til. I dag, der skal vi endnu en gang fighte mod en Wither. Og hvad er det for en knap? Den der knap, ja, de der F-knapper, I driller mig hele tiden. Men den her gang, der har vi simpelthen valgt at skaffe en masse af de her Wither Roses. Der med Isco. Vi skaffede cirka 2 stacks hver. Og det gjorde vi simpelthen ved at... vi farmede nogle kyllinger. Og så tog vi dem med ned i en Wither Fight. Og så skulle de egentlig bare dø. Det var faktisk bare grineren. Og vi fik nej, jeg havde skaffet 3 skolde, så jeg kunne få en Wither selv. Og Isco, han havde somehow fået farmet 9 skolde, så han skulle nok 3 til ham. Og jeg kan se, at nu har jeg været forbi, så derfor er alle de her lukket. Fordi han er en kan, eller de åbne hedder det, fordi han, når han keder, så går han og åbner alle dem her. Så jeg kunne egentlig passende lige... Ligger over åben hans også. Han har bare ikke lige så mange, det er lige så sjovt. Men er der noget andet? Er der nogen? Det kan vi have nogle idéer til, hvordan jeg kan drille ham. Jeg har ved, at det optog jeg ikke lige, fordi det var noget, vi gør jo hurtigt. Vi har sat en pufferfish herind, så han blev poison, og Trond fik et chok af det. Det kunne være, jeg skulle nakke nogle hans diamanter, for at drille ham lidt. Ja, fuck, han har mange. Han har 8 stacks næsten. Ja. Men siden sidst, jeg har ikke forladt sådan vanvittigt meget. Jeg har fået bygget lidt på basen. I kan lige se. Jeg kan ikke huske, jeg viste mit kisterum sidst. Det gjorde jeg. Men jeg har forladt det her siden sidst. Fordi det tager lang tid at gå hele vejen ind, og ned ad trappen, og ind, så jeg gør sådan, at man lige kan... Hvorfor har jeg ikke speed herovre? Nå, det er ikke. Nå. Så kan man gå ind her. Og så er det lidt hurtigere. Og så har jeg lavet en enchanting setup hernede. Med nogle tønder, så jeg kan have bøger og lapis hernede. Og herovre, der har jeg brewing. Når jeg skal lave potions. Og så hernede, der jeg planter jeg nether wart. Det kan egentlig godt være, at det lige det er vokset noget af det. Vi gør lige... Måske ikke det hele var det. Nå, nu planter vi lige noget mere. Bare lige sådan, så har jeg lidt. Sådan der. Yes. Så det er simpelthen det indtil videre. Sådan selve huset ovenpå har jeg stadig ikke fået gjort noget ved. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave derop. Jeg kan meget godt lide det her nede. Jeg har sat nogle... ændret nogle ovne til de der smokers, så jeg kan koge mad hurtigere. Jeg tror egentlig, det er det, jeg har fået lavet. Jeg overvejede at fange en delfin, fordi så får man sådan virkelig hurtigt vand, så kan man komme hurtigt frem og ind og ud. Men det går ret hurtigt alligevel, så det er ikke rigtig nødvendigt. Isco, han har fået lavet... Han er crazy. Han er ved at bygge sådan en kæmpe ting herop. Hvorfor finder speed hele tiden? Nå. Men så bygge en village ovenpå. Det var mig, der gav ham idéen til det. For han er ved at breed villagers. Jeg har købt en masse minningbøger af ham. Fordi han kan få dem til en emerald stykket og en bog. Så jeg har købt sådan 10-20 stykker, tror jeg. Så har jeg en masse af dem. Er der andet? Og sådan at vise frem lige nu. Jeg har fået en trident siden sidst. Mig skulle vi stod og snakkede, og så nakkede jeg en sådan en med en trident i hånden. Og første forsøg, der fik jeg en sådan en. Og så tænkte vi egentlig, at spawn rate måske var sat op, fordi jeg har fået nakket 2, og jeg har fået 2. Men vi fortsatte efterfølgende, og det var det ikke. Jeg var bare rigtig heldig. Men altså... Jeg har en af hver, og det er det, jeg skal bruge. En med Riptide, når jeg får vinger. Og så en, jeg kan kaste med, og har det der channeling på, så jeg kan få supercharge creepers, hvis jeg vil det. Ish. Jeg tror, jeg har snakket nok. Lad os komme i gang med videoen. Nå, ja. Er det sødt, du bliver med at farme her, eller sætte flere seeds til mig? Skide godt. Jamen, den nubber jeg lige. Mange tak. Jeg går og tager dem lige snart, jeg har sat. Hvor kan du tømme ham, jeg får seed? Ja, det gør jeg. Kulinger. Ej. Nogen, der gerne vil blive lidt der, og den lille en her. Normalt får man kun ét seed fra, når den popper, ikke? Popper sådan en, Jo. Jeg er så ret sikker på, at jeg får mere med fortune. Han må jo snart med ham der. Det er 10% hver gang, man gør det. Men lige så snart de ligesom, hvis de kun har sådan noget 2 minutter tilbage, så sparer du ingenting. Så sparer du sådan meget. Meget lidt. Så det her, det er egentlig ånden her, hvor jeg står nu.
Så jeg skal... Ja. Ja, og så det her over, det er det andet hjørne. Kan jeg lige sende en torch der? Så det her? Nej. Er den 4x4? Ja. Er der den 4? Nå, jeg kan slet ikke huske, at lave den 4x4. Okay. Og her? Herover. Så skal det vel være... Ja, så... Lige her. Ja. Der kommer en cave ned. Hvor vi skal blokere den af. Skal vi blokke af, jo. Ja. Og så kan de svøre derind. Ja. Vi skal også lige huske, vi skal også sweepe. Kan vi ikke bare nøjes med at lave et hul, der er to gange? Altså, det her det er jo fint nok. Så kan vi bare sætte vandstrøm, så de flyder ned. Åh, ja, det kan vi godt. Der nu kan vi også komme ned under dø. Hvordan fanden kommer jeg op igen? Ja, de får lige lidt altså. Så holde styr på, hvem af dem man har fået. Ja, nu får de lidt alle sammen, ja. Er nogle flere, der gør en breed? Så de voksne også engang imellem, så. Ja. Meget nemmere, hvis der er nogen, der lige havde en kylling i farm. Ja. Nej! Du kan ikke få mig ud over, at jeg skifter. Wow. Jo, det kan jeg wow. godt. Wow. Det kan jeg godt. Jeg går valgfrit derned. Jeg er gode venner med dem. Fuck, jeg hader dig. Jeg slog dig den her gang. Hvorfor har han spawnet? Åh. Åh. Wait, what? Soul sand. Jeg skal lige have en ender chest. Jeg tager lige en ekstra. Jamen jeg har. Åh, okay. Så giver du lige mig nogle af dem, så slipper... Jeg får halvdelen her. Ja. Så... Har du en ekstra ender? Nå, vi er en ender chest. Nå. Hvad har vi mere? Soul sand, så skal jeg godt hente en til jo. Ej, det er... Det er ikke rum. Jeg skal så få en ender chest på hovedet her. Polished andesite, ved jeg ikke. Kæft, jeg er flot. Hvad? Jeg tror, det ser sgu godt ud. Det gør jeg da. Nu har jeg ikke nogen ender chest længere. Du udfordrer mig. Altså, det er et dumt sted, du er spawnet, mate. Du... Han dør til Wither. Han kommer til at dø til en Wither om det. Fuck, der er mange. Alle mine kuldinger, kom hjem. Jeg kan bare have F5. Wee. Hvor er det så dumt ud. Det er en kyllingemaster. Jeg har fundet en af hans lamaer. Den er spawnet... Og begge lamaerne, de er bare spawnet langt væk. Den skubber mig. Hallo? Ja? Yeah. Hvad vi er bedste venner nu. Har du tamet en lame? Du ligner lidt Troels. Hvad kigger du på? Hvis du slår den, så begynder den at spytte efter dig. Også hvis det er min ven. Det ved jeg faktisk ikke. Nej, han løber bare forvirret rundt i ring. Jeg skal godt på ham, det er ikke min ven. Spytter han, skal du nok. Okay, min Troels Toast begynder også efter mig. Og det gør den anden også. Det er faktisk overraskende meget level. Ja. Fordi jeg er level 125, og jeg kan se eksplosivt. 125? Ja. Det var jeg var lige inde, så. Nå ja, jeg ved godt, du er på grund af guldfarm. Jeg er kun level 43. Lad mig godt få mærke for framesen, når man kommer herover. Og Wandering Trader er væk. Nej, han står her, han er bare usynlig, fordi det er nat. Åh. Fuck, der er mange! Så jeg derfor jeg fandt ud af, at de gør sig usynlige om natten, for ikke at dø til monster. Nå. For... Ja, det er jo selvfølgelig lidt... Sådan. Der er... Hej! Åh, oh, undskyld, lad os sweeping, jeg så det lige jeg skal se alle sammen nede, eller... Hvor er det, de dæder? De er ikke altid... Okay, vi skal lige... Ned med jer. Gode kyllinger. Ned den der vej ned. Ja. Vi går lige ned her. Hvor er det, vi har lavet den her? Det er herovre. Går vi ned? Det tror jeg er en dårlig idé. Er det?
Ja, fordi så åbner du op, så de kan komme ind til den anden vej, hvor vi ikke vil have. Vi hopper ned. Nu skal i hvert fald vente til alle kyllingerne. Jeg hopper ned. Kawabunga! Fuck, der er mange kyllinger! Jeg tror... Jeg er sikker, at du ikke skal have et billede af det her. Jeg tror, du skal her. Jeg vil ikke gøre, at du vil tage det der billede. Jeg fik ikke taget det billede, jeg optog det bare. Fuck, der er mange. Ja, jeg kommer ud af folket. Skal vi lige... Jeg vil ikke komme ud, så jeg kan presse jer ind her. Eller, I vil ikke den vej, I vil... Jeg har en idé. Kom alle sammen, kom så. Hvor har du seat? Jeg har 6 stykker seat for mig. Kom så. Hvor er du den der vej? Hvad sker der for den her bygge? Den er resulteret. Den bliver bare der en beacon derhen, der skal den bare hen. Ja. Nej, Wandering Tater, nej. Jeg er fanget. De har mig, Isco. Jeg tænker bare, at vi spawner en. Ja. Og så... Ja. Jeg holder dem lige beskæftiget herover. Hvorfor vil du... Den her Enderchesten! Jamen... Den her Enderchesten, den rød nok i døden. Jeg kan ikke gerne den. Ja, det går nok. Kom nu, kyllinger. De har fanget mig. Okay. Jeg spawner den her. Ja. Kom her, kyllinger. Det er sgu ikke. Det var ikke det, jeg skulle spawne. Er det dumt, det her? Nå, det synes du alligevel. Hvor jeg skulle tømme mit inventory inden. Hvor er det svært, det der. Nå, kom så. Kom her. Ja, I skal lige se mig alle sammen. Kom. Kom så. Ja, det skulle jeg. Kom så. Den her wandering tater dør til den eksplosion her, så. Ja. Det er fint. Hvad? Jeg forstår ikke, om det så gerne vil hen til Ender Tirsten. Venner. Hej. Hej. De har set mig nu. Sådan. Ja. Oh, fuck. Åh nej. Sådan. Ja. Vi skal lige have fat i den også, sådan der. Vi skal jo have ramt den på en eller anden måde. Det var det. Lige springe. Så kom Witherwood, så i personen var. Ja, den skyder bare, den der. Skyder bare? Ja. jeg er ked af, at I skal ofre sådan her. Vi skal ramme den, for ellers så flyder den op af den der. Jeg skal også, ja. Kom lige herned. Kyllinger, kom herud. Jeg lukker lige kyllingerne herud. Ja. Kom. Hey, kyllinger. Er det lidt dumt? Kom så, kyllinger, this way. Kom her noget mere. Kom her. Vi skal blokke af, så vi ikke bare røg op igennem vores hul. Ja. Yeah. Kom her, kyllinger. Prøv at se her. Den her vej. I vil gerne den her vej. Nu kommer alle kyllingerne, Isco. Det er altid noget, de er one shot. Skal måske lige gå plads til nogle real roses i mit inventory. Jeg tror, der kommer rigtig mange. Jeg har allerede plads. Ja. Og nu har vi lige gjort klar til en masse. Kom venner, jeg er ikke blevet rettet with it endnu. Nej, det er fint godt for mig, fordi jeg skal finde godt, så jeg kan bare gå i fred hernede. Kyllinger, kom så. Alle sammen. Ja, jeg står lige oven i kyllingerne her. Det er faktisk meget fint med mig det her, jeg ikke bliver... så skal jeg lige skyde ham en gang også. Det hjælper ikke. Så kommer han. Går altid efter det. Han vil gerne op. Og han vil gerne efter mig. Jeg kan bare lukke lige min indersætning. Hvad laver I kyllinger her? Kom. Kom så. Jeg fik indersætning. Venner. Hvad er det I vil heroppe? Kom så. Kom ned. Ja, yeah, hej. Au, for sikker. Hallo, kan du lige skyde herind af? Og hvad skyder jeg derinde? Jeg prøver lige at få dem ud. Ja, der var en drone derude der. Hej kyllinger. Er der nogen der på vej op? Ja, der er en masse løb. Hallo, de stikker af. Jeg skaffer dem lige. Kom her. Alle kyllinger. Kom så. Hvorfor er det? Hvorfor er den her vej? Ja, men der er nogen der er på vej op ad stigen her. Kom. Kom så. Han kan ikke skyde mig, når jeg bare går herind eller hvad? Kom så. Witter? Kom så. Witter er der stadig. Det er lige sikker. Okay. Jeg vil helst ikke dø, tak. Kom her. Du skal skyde lidt langsommere. Han skyder ikke, når jeg står herinde, så. Okay. Kan heller ikke tage dem med? Nej. Det var fint. Jo. Er det dem alle? Nej. Ej, jeg tror det. Der er nogen, der bliver med at stikke af. De bliver bange for ham. Jeg blev ramt der. Ja, der er to, der er stukket af op ad trappen. Det går nok. To går? Ja. Hvor mange har du vidtet, Osses? Jeg har... lidt over en stack. Jeg har en stack af 40. Okay, så har jeg en stack til hver, så ja. Det er fint. Vi skal nok til en nakkamp, for ellers dør jeg. Ja, okay. Lad os snakke om. Vi kan altid... når vi spawner en liste.
Nu går han efter dig. Åh nej. Det er nok, fordi jeg ikke havde taget ham for længe. Og du ramte mig. Jeg blev skubbet af ham. Går jeg lige skulle spise os. Skal lige spise. Da. I crazy. Da. Jeg hænger plads inden, så jeg fik sådan Der er mange æg. Ja, dem, ja. Skal vi smide alle vores æg til spawnfight nummer 2? Det kan man faktisk lige så godt. Lukker lige udgang. De vil meget gerne op, nemlig. Hvad er den ikke lukket? Hvad er den det? Nå, det er den måske. Nej, der er ikke. Nej, du skal ikke den vej. Der. Og... Hvor er der en... De 15 stykker mere, altså? Ja, ja. Det er fint. De andre dør. Ja. Yeah. Det gør de her jo egentlig også, så... Ja. Du siger selv, at du er klar. Jeg er klar. Vi er lige på eksplosionen. Fisk der, mand. Mhm. Og der er lava. Du var faktisk på, at du ikke skal have ham med, for så kan han over i den anden mode. Nå ja. Kyllinger, kom. Jeg går op, I er bange. I skal ikke være bange. Han gør ingenting. Kun lidt. Kom. Kom, kyllinger. Kyllinger, kom så. Nej, der er nogen, der løber væk i panik. Den der overløbsskud. Ja, jeg ved heller ikke helt. Kom så, venner. Han gør næsten ingenting. I skal ikke være bange for ham. Han gør ikke så meget. Sådan der. Nej, han gør ingenting. Han vil bare gerne kramme. Hvorfor er I så dumme? Kom så, det er sgu jamen jeg ved ikke. Du også bare med seedet hele vejen derhen til de næste, så dem der er derhen, de løber videre. Kom så. Tilbage igen. Kom så. Sådan der. Kom. Ja, gode kyllinger. Nogle af jer i hvert fald. Den fungerer lidt bedre, der er også en 1000 af dem. Den gør altså meget den der resistance der, fordi... Ja. Det er virkelig godt. Ja, det er mega godt. Der er den lille hoved. Jeg vil lige have en rose. Ikke en rose, en ikke den, jeg fik. Nej. Det gør jeg også. With a set. Det er hovedet, jeg ikke har. Okay, du må gerne få det. Halvanden stak fjer, og næsten to stak for chicken. Jeg har lige opdaget, what the hell. Vi spawner vel bare... Jeg blokerer lige af herovre. Det kan det gøre nogen... Nej, det gør ikke nogen forskel. Hvor spawner vi den? Bare spawn. Spawner den bare lige her, eller? Ja, det... Ja. Yeah. Lige oven den kylling der. Ja. Hvor løber vi hen? Vi løber bare til, synes jeg. Ja. Der er faktisk kun 10 food tilbage. Der er 12. Go, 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 go. Okay, de er så nemme de her. Jeg vil se, hvor vi spiller på hard. Ja. Og det kan være 2 personer også, men altså. Og fik du det der andet slags hoved? Det synes jeg, det synes om. Det kan godt være... Det er nemlig det, jeg har. Det er som om, de bliver dummere, ikke? Jo. Jeg vil gerne være sammen med kyllingerne, nemlig. Men det er selvfølgelig også justistisk. Ja, det gør meget. Withers hit. Ja, det tror jeg. Det hedder det samme derfor. Yes. Men det her sgu da ikke, det skal ikke de samme streger. Nej. Nå. Så får du det der, så jeg får det her. Ja, ja. What the hell? Okay, så der er 3 forskellige. Nå. Bitches. I vil ikke med, hva'? Hvor må du bare dø? Hvor mange heroppe? Er der det? Hvor er det her? Jamen, jeg får noget kylling ud af det, så det er fint med mig. De kan være med til fest. Så skal de da ikke overleve. Nej, sådan det heller ikke. Jeg skal også løbe nogen ud i den her cave. Jeg tror ikke, vi finder dem alle sammen. Så med aller sidste ting, skide godt. Inden den her video er slut,
tænker, vi skal lige give Isco en gave. Fordi vi var ude efter en trident den anden dag, med uden held. Men nu har jeg været så heldig, at jeg lige fandt en. Så den tænker jeg, den kan lige få en gave, sammen med et par hoveder, fordi dem kan han også meget godt lide. Han samler meget på de her hoveder her. Og det kan godt være, at alle ikke lige ved det. Jeg ved ikke, den har han nok den der, men nu får han et alligevel. Og så får han den ene her, for jeg har han ikke. Men det er sådan en anden plugin derpå, som man, jeg skal måske have en keys med os. Og et skilt. Nå, men et plugin, som der gør, at alle mobs kan droppe hoveder. Om alle mobs, der mener jeg, alle, altså, Witherskulls kan du selvfølgelig også, men det tæller stadig som de gamle Witherskulls. Og det samme gælder zombier og, hvad hedder de andre? Creeper og skeletter, dem man kan få ved Supercharged Creepers. Så, ja. Skal vi se, hvad får de to tonne, og så ser det rigtig fint ud. Vi har snakket om, at vi skal holde en konkurrence i de her faktisk. Det kunne være lidt spændende, sådan noget med, at man har et vist antal tid, og så skal man så skaffe så mange forskellige hoveder som overhovedet muligt. Det kunne være lidt sjovt. Som jeg så i den her video, så er det de der, også de der Wandering Traders, de sælger også hoveder, men det er så hoveder af sådan nogle blokke, og ikke mobs. Det er sådan noget af et byggeri, han har fået lavet her. Kan man komme herop uden nej. Det går, jeg bare skal sætte det over ved hans normale hus lige for nu. Den her lille blok herover. Nu må jeg se den lige her. Så sætter vi der, og så sætter vi sådan en der, og et hoved og et hoved. Og en fisk og en fisk, for så ser det rigtig flot ud. Og så gør vi det, at vi gør sådan der. Og så skriver vi, her er en gave. Jeg var heldig. MVH køn. Sådan. Fordi vi ved, ja, vi gik sådan lidt og lige efter de der, og vi fandt ikke rigtig nogen. Men jeg var lidt heldig. Det var faktisk en baby zombie, der droppede den. Det gør det sjovt. Jeg havde ikke glemt, at de kunne spore med de der tridents. Men det kan de jo meget godt. Men det var simpelthen alt for den her video. Den mindede måske lidt om den forrige video. Men jeg synes, det var lidt sjovt, at vi skulle have en masse kyllinger med ned og lagt nogle withers. Det var faktisk meget griner. Og selvom de gjorde ikke så meget ud, de bare døde. Men nu fik sådan en masse wither roses, som vi så kan drille folk lidt med. Eller vi kan bruge til at lave farme med. Fordi det dræber vist alle mobs, der står på dem. Og man kan bruge dem sådan til, altså der hvor mobsen lige nu står, altså så dræber de. Og så kan man have nogle hoppers ned under eller sådan noget, og så, ja, det er en hopper minecart, man skal bruge, jeg ved det ikke helt. Så får man nogle drops. Så det er lidt spændende. Det kan være, I har nogle idéer til, hvad man kan bruge dem til. Du må gerne skrive det i kommentarerne. Men i hvert fald, det var det for den her video. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.